Der var fremragende hockey søndag aften i Herlev, hvor der altså var masser på spil for Herlev Eagles, der jagtede et skridt nærmere Metal Final Four. De kommer planmæssigt fra start, da Anton Johansson lidt heldig bringer hjemmeholdet på 1-0. Kort tid efter, ja, så laver Lindqvist Hansen en lille bitte fejl. Han skal lige finde en medspiller her, men det bliver i stedet for Sebastian Brinkmann, der kan smide den på tværs til Thomas Søndergaard, så stod der 1-1. Der var masser af chancer i begge ender, og lige pludselig i anden periode, ja, så tog kaptajn Bostrup sagen i egen hånd, får pukken hernede fra Skellerup, og får den altså skudt imellem benene på Galanski, der stod endnu en fremragende kamp for Frederikshavn. Lidt senere fik Tubarsen 5 minutter for checking to the head i det efterfølgende powerplay. Der er det Bumaki, der er på spil og bringer gæsterne på 2-2. De havde været bedst i anden periode, Frederikshavn, men i tredje periode tog Herlev skeen i den anden hånd og satte farten op. Og her, ganske kort før tid, Frederiksen, Trekulja Frederiksen, 3 minutter manglede der på uret, da han bringer gæsterne på 3-2. Og dermed sikrer han sejren til Frederikshavn. Efter 7 nederlag på stribe kan de rejse hjem med godt humør og 3 point i posen.